Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne gummistøvle fra Bisgaard. Jeg har fat i en super smart model, lavet camouflage i de her flotte grønne og grå farver. Det her er blæde på den smalle læst, og den er også smal op af skaftet og lidt længere end en 3/4. Smart lille detalje med læderstroppen her bagpå. Gummistøvlen her er lavet af naturgummi og har bløde, fleksible såler under bunden. Har du lyst til at vide mere om gummistøvlen, så spørg mig eller kig forbi.